Okay. I dag skal vi snakke om 3 ting. I dag skal vi snakke om 2 dårlige ting, og så meget lort vi ved om hinanden, og gode ting vi ved om hinanden. Sammy han er inde på det andet værelse, for meget skal jeg ikke i dag. Så må det dårligt. Jeg vil gerne høre et kramvad. Vil du have dårligt først? Ja, det er altid bedst. Okay. Det er dårligt med Sammy. Det er, når han nogle gange får en sådan klipning, og når han bliver klippet. Jeg siger til ham, det er en rigtig fed vin. Men han sparer bare. Han fucker hans line-up. Han kan ikke finde ud af at lave hans line. Og jeg griner indvendigt. Men jeg siger til ham, det er en god der, som du har. God, godt, udvendigt. En anden dårlig ting om Sammy, det er nogle gange hans knæ, eller hans tænder. Hver gang han smiler sådan, så er så er der et lille hul mellem tænderne her. I kan se sådan et lille hul mellem tænderne her, ikke? Mellemrum i tanden. Ja. Og jeg tænker på, at jeg griner så meget. Jeg prøver at blive lidt væk fra ham. Ja, men det er ikke for at være ude med ham. En god ting om Sammy. Han er sjov mange gange. Han kan godt være sjov. Men han kan også godt finde på at være en efterligner lidt. Det kan han godt. Det var lige en dårlig ting. God ting om Sammy, han er sjov. Han er en god ven. Godt, så er det færdigt. Næste! Okay, nu går Sammy ud. Men hvad går Sammy ud? Nej, jeg går ud. Hvis du siger noget crap om mig, ikke? Jeg tror mig, alle 4 bliver crap. Ja. Eller hvad med telefonen? Ja, gør det med telefonen. Okay, jeg siger, vi har en ting. Du kan sige så mange dårlige ting og så mange gode ting. Altså jeg har cuttet dig til alle de dårlige ting. Godt ting må man sige. Så mange du vil. På balance. Der er ikke nogen... Men jeg tror for selv. Det har jeg. 3, 2, 1, nu. Okay, så den første er... Start med det dårlige. Det er også det. Nej, det er god. Hvordan han er inde i klassen. Han er bare sådan... Nogle gange så tror han er sjov, hvor ingen griner. Og så elsker jeg bare alle minusaurer. Og så er der også en god ting, eller det samme, at han er god på til at forandre sig grine. Og så er det dårlige, at nogle gange så sådan, det der med Pukki-duo, Marius og jeg, nogle gange så bliver det lidt for meget. Pukki, jeg er sådan der Pukki, skal vi være i seng, Pukki. Nogle gange så får jeg bare sådan lidt trip over det. Og så også nogle gange, når mig og ham er sammen, så råber han til pigerne, må jeg få en snap. Og så står han og siger alt muligt til gamle mennesker. Sådan, hej, du må få dit nummer. Og alt muligt. Og han tror, han er virkelig god til fodbold, men det er han ikke. Han er virkelig ringe. Så også, Yusuf. Det er sådan en op med Yusuf. Han er en dårlig ting. Tilbage til jeg. Nogle gange så er han bare sammen med nogle af os. Høj for slik. Sådan. Det var det. Okay, godt. Kupsan, kom ind! Du har meget på røven, kom ind. Jeg er klar til at høre det her lort. Var det bare mig, der hørte jeg lige der, hvad han sagde? Ej. Nu er jeg færdig, fordi jeg hørte, hvad du sagde.